Kæreste Instagram-familie, nu er vi jo efterhånden mange. Jeg vil lige høre, om der er... Jeg står lige og spiser en riskiks, det du? Med sådan noget nødesmør på. Og det er simpelthen så lækkert. Og så tænkte jeg, nej, hvor er jeg altså glad for, at der på en eller anden vis er nogen i Irma, som har fået det her skabt. Den er jo nøde- og mandelsmør. Og denne her er cashew-nødesmør. Jeg er så glad for, at der sidder nogen i Irma, der har fået det her arrangeret, fordi ja, det er altså virkelig godt, men det er så dyrt. Meget dyrt at købe i helsekostforretninger, og derfor har jeg simpelthen ikke gjort det. Men så opdagede jeg for noget tid siden, de havde de her i Irma. Og jeg er altså ikke på nogen måde sponsoreret i Irma. Men jeg synes bare, det ville være rart at sige tak til det menneske, der har sørget for det her, fordi jeg er rigtig glad for det. Så, hvis der sidder nogen af jer og ved, hvem man skal sende en buket blomster til Irma, for at have fået fikset det der med nødesmør til en betalelig pris, så må I godt sende det min vej, eller sende et eller andet min vej, så jeg kan sende dem en buket blomster eller noget chokolade eller noget, for jeg er virkelig glad for det. Og det, som man godt kunne spænde en lille ende over, det er, at alting starter med en tanke. Der er nogen, der på en eller anden måde er blevet stimuleret til at tænke, vi skal da have nødesmør i Irma, og så har de gjort det, der nu skal til for, at der er kommet nødesmør i Irma. Og så står jeg her en sen aften og er glad for det. Og der er jo rigtig mange store ting i livet, man kan glædes over. Men det, som virkelig bestemmer kvaliteten af ens liv, det er de små ting. Og jeg er simpelthen bare ikke noget mad menneske. Men at lave sådan en kiks her, det kan selv jeg, riskiks med det her, det kan selv jeg finde ud af. Så, jeg gentager, er der nogen, der ved, hvordan man kan sende en buket blomster eller en chokolade bare til vedkommende, der har fundet på det her, så giv mig endelig informationen. Og jeg kunne selvfølgelig også tagge Irma i den her video. Så kan det være, at det kunne lade sig gøre. Det er faktisk noget, jeg har tænkt over de sidste par måneder. Det er det der med, på en eller anden måde, at ytre sin taknemmelighed til mennesker, som gør en forskel for en. Der var også en dame i DK Hostmaster, som hjalp mig rigtig meget for nogle måneder siden. Hende blev jeg også meget glad for. Hej kære mennesker, prøv lige at se her engang. Den post, jeg lavede i går om nødesmøret og den Insta-story omkring det her med at takke de mennesker, hvis handlinger gør, at ens liv bliver enten sjovere eller lettere eller på anden vis bedre. Den har simpelthen nået Irma, og de skriver, som I kan læse der, at det er innovationschef Leif, som står for det. Så nu får Leif min hilsen. Og jeg tænker, der nok også er mange af jer, der er taknemmelige for deres nødesmør. Er det ikke fantastisk? Jeg har sagt det før, og jeg siger det igen. Sociale medier er fantastiske, når de bruges rigtigt. Nu kommer min glæde og taknemmelighed for det her nødesmør videre til innovationschef Leif, som er den rette person at rette takken til. Er det ikke fantastisk, at vi bor i en verden, hvor det kan lade sig gøre det her? At vi er forbundet på den måde? Det medfører selvfølgelig et ansvar, og lige i den her situation, der er det bare fedt på alle tænkelige måder. Hvor er jeg glad, og klokken er engang 10.